Hey guys, velkommen til den her video. Det her, det har jeg faktisk glædet mig til. Jeg har haft lyst til at købe det her produkt så længe, så det har jeg gjort. Jeg har købt det med min egen penge, hashtag reklame. Hvis man skal sige det alligevel med alt det ballade, der er i øjeblikket. Det her, det er en Elgato prompter. Og hvad er det? Det er en teleprompter. Det er sådan noget, præsidenterne bruger, når de skal stå og snakke til tv-show. Så er der sådan en glasskærme, hvor teksten kommer op, hvis man har glemt, hvad det er, man skal sige. Jeg har tidligere selv lavet sådan en herude af to fotorammer, som Ramsløg viste mig, at man kunne sætte i vinkel, og så kunne man lægge en iPad. Og det var fordi, der var en masse gratis programmer til det. Det er der ikke mere. Den her, det er en, det er en helt anden skala. Det er ikke det niveau, hvor man siger, det er det topprofessionelle. Det er det ikke. Det her, det er sådan rigtig, rigtig godt til YouTuber, streamer og sådan nogle ting. Hvis jeg gerne vil stå og kigge direkte ind i kameraet, og så faktisk læse noget op samtidig. Hvis der er nogle ting, jeg skal stå og forklare, der skal være faktuelt korrekt, så er det altså super smart at have sådan en her. Du kan faktisk også bruge det som en second monitor, hvis du vil det. Det er den ikke særlig stor til. Men det kan jo også være, at hvis du sidder og livestreamer, og du vil kigge ind i kameraet samtidig med, at du læser chatten op, så kan du gøre det. Så jeg tænker, vi giver den et forsøg, men allerførst bliver vi jo nødt til at unboxe den, så vi kan finde ud af, hvad er det egentlig, man får med, når man køber sådan et produkt. Det første, man møder, er en ny Elgato-kasse. Nu lægger vi den lidt ned. Må ikke det her alle de vigtige ting er i? Nej, og så er der sådan en, ja, hvad skal man kalde det, en papirholder herinde. Jeg ved ikke, om jeg trækker det hele ud. Det føles tungt. Tungt. Så er der ikke her mere. Så er der ikke mere hernede. Jeg tror, at det her det er prompteren. Lad os prøve at det her lækre Elgato-mærker og et flot stykke lækkert stofagtige ting. Men lad os prøve at pille det ud. Se, hvad det er. Det dufter altså meget godt. Ja, her har vi den. Her har vi glasruden, og her har vi monitoren, iPad'en, eller hvad man skal sige. Og her bagpå, så har vi altså mulighed for at sætte et kamera på. Det kan enten være Elgatos produkter. Jeg tror, det her det er til det nye 4K-kamera, de har. Eller også er der nogle bagplader, ved jeg, så vi kan sætte det på et af de der ZV-10-kameraer, vi har. Hvad er det her så? Det her, det er så en holder med de almindelige skruer her til kameraet, der kan sidde her. Mount kamera her, så det her kamera skal sidde. Det er egentlig meget godt, at de lige sætter sådan et skilt, så man kan se det. For ellers ville jeg nok sige, så havde jeg måske vendt den sådan her i stedet for. Men det man så gør, det er, at man skruer den her ind i her. Når man så monterer kameraet her, så kan man så køre det op og ned, så det passer med hullet herinde. Men det prøver vi lige om lidt. Vi ser lige, hvad der er i den sidste kasse. Der er en manual. Det håber vi aldrig nogensinde, vi får brug for. Så er der nogle forskellige ringe, kan jeg se. Nogle universalbeslag og noget USB. Gemmer vi lige den her kasse væk. Her tager vi lige USB-kablet frem. Og det er altså ret vigtigt, det her. Fordi mange har prøvet at bruge andre USB-kabler, men det her, det er altså high-speed-kabel, og den her kan godt finde på ikke at du ordentligt, hvis du ikke bruger det rigtige kabel. Fordi den sender jo et tv-signal hen over USB. Og jeg kan godt forestille mig, at måske det kræver en lidt kraftig computer, så jeg er ikke engang sikker, at jeg kan teste den med min bærbare computer. Men er der sindssygt kvaliteten af det her? Det er så også... Det er også lidt andet, end man er vant til. Universal. Nu skal I se her. Fordi hernede i, der ligger nogle ret vigtige ting. Det her, det er sådan nogle, når man sætter et DSLR-kamera bag på den, så kan det passe for eksempel til mit ZV-10'er. Og her er der sådan en helt universal en. Det er faktisk sådan en, jeg har lavet på mit ramme. Så kan man sætte hvilken som helst kamera ind bag, og så skal der være det her sorte gardin, og så sidder kameraet her. Og grunden til, at der skal være det her sorte gardin, det er for, at det ikke reflekterer i ruden, sådan at kameraet kan se den tekst, der bliver reflekteret i glasruden. Så det er, hvis man har noget, der ikke passer. Så har vi ringene her. Og hvad er ringene? Ja, det er faktisk super spændende. Det er sådan et, der skal sidde på objektivet. Wow!
Der er mange forskellige. Okay, der er sådan set vildt mange forskellige. Det er da meget sejt. Og jeg ved, at et af dem skulle passe til mit Sony ZV-E10, så det vil vi prøve om lidt. Det er metal. Jeg tænker, at de her ringe, de passer herind til. Sorry, de passer den her vej. Ja, sådan. Det vil sige, at hvis man skruer den her ring fast på kameraet, så kan man hænge hele prompteren på kameraet. Og den vejer altså lidt. Jeg håber, kameraet kan holde til det. Hvis man ikke tør stole på det, så er det, at man bruger det her beslag, hvor man skruer kameraet fast her. Jeg tænker, at det bliver vi lige nødt til at prøve at se, hvordan det ser ud. Der står, hvor mange millimeter, at de kan håndtere. Og udover at vi har unpacket den her, og for at den her virker, så bliver vi altså nødt til at hente noget software også fra Elgato. For ellers så får vi den altså ikke til at virke. Men prøv lige at lægge mærke til hernede, der er flere beslag til at gøre den fast, hvis man vil have den stående på et stativ. Man kan jo faktisk godt skrue den her fast, så den holder stativet. Og hvis man tør, så kan man lade kameraet hænge. Det tror jeg altså ikke, jeg tør. Men lad os nu se, hvordan vi kan få det til at virke. Men altså, I kan se, der er en glasrude her, og så kan I se inde bag i. Hvis vi lige prøver at pille den her nedad. Så hvis vi skal sætte kameraet fast, så skal vi have den rigtige adapterring. Den piller man af sådan her. Og så sætter vi den anden på, hvis jeg kan finde ud af at gøre det rigtigt. Det er den vej, den skal sidde. Og den har lige en kant nede for neden, der lige skal sættes fat i. Sådan der. Jeg tænker, at jeg tager mit backup-kamera, og så prøver vi at se, om vi kan få det her til at virke. Der var en her, der passer. Så nu har jeg fået skruet den her ring fast på kameraet, og nu kan jeg faktisk gøre sådan her. Og så hænger den der, teleprompteren. Kan I se det? Så hvis jeg sætter den her på stativ, så hænger teleprompteren egentlig og daller. Og det er det, jeg ikke helt vildt glad for. Den sidder fast, det tror jeg sgu. Så vil vi hellere tage det lidt mere oprejst. Sådan her, så har jeg teleprompteren stående her. Så kan jeg stå og snakke ind til den, og I kan faktisk ikke se, der sidder en teleprompter foran. Det kan man jo bruge til mange forskellige ting. For eksempel hvis man livestreamer, eller man ligesom mig, som nogle gange så laver sådan nogle professionelle videoer, hvor jeg skal stå og fortælle om nogle ting, og for at jeg ikke skal stå og holde for mange pauser og klippe tingene for meget sammen, så kan jeg have den her tekst, der ruller stille og ruller hen over skærmen, som jeg så kan stå og læse op. Det er jo det, de gør i fjernsynet også til nyhederne nogle gange. Nu har jeg lige startet det her op, og det, jeg kan se på skærmen, det er jo et billede af computeren. Og det, jeg så ser op på prompteren, det er faktisk også et billede af computeren. Så selvom kameraet lige nu filmer mig, og det der ser altså ret tydeligt ud af den lille skærm at være, så kan skærmen altså ikke se, at der er et billede, der bliver reflekteret, men det er ekstremt tydeligt for mig. Altså, wow, altså opløsningen på den der monitor, den kan altså ikke være ringe. Starter lige med at søge, om der er nogle opdateringer til den her. Det er altid godt lige at få det sidste nye software ind i den, og det sidste nye firmware ind i prompteren. Ligesom når du har deres Elgato lys og alle de her ting. Det er altså lidt smartere lige at få gjort det med det samme. Og det er den seneste version, så det er super godt. Det bliver lige filmet med min iPhone. I kan se her, der er det manuskript, man kan skrive. Og så kan I se heroppe på prompteren nu, der har jeg faktisk teksten. Og når I kigger på kameraet der, kan I ikke se, at der er en tekst foran. Det jeg så skulle gøre hernede, det er, at jeg skal trykke play. Så kan I se nu kører teksten stille og roligt.
Så kan jeg stå og fortælle, og I kan faktisk se, at teksten skifter farve, så den kan se, hvor langt jeg er. Jeg er i fuld kontrol over det her. Jeg har fuldstændig styr på at læse på en teleprompter, fordi det hele det står lige foran mig. Det, der godt nok står teksten her på skærmen, det er godt nok engelsk, og jeg står selv og finder på at sige noget volapyk henover. Men det er mere for, at I kan se ideen af, hvordan det er, det foregår. Er det ikke smart? Og så er der selvfølgelig muligheder for, hvis man ikke synes, at teksten er stor nok, så kan jeg gå herned, jeg skal nok lige trykke pause, så kan jeg få en lidt større tekst. Hvis man vil have teksten større, så er det altså denne her, man kan rykke på, og nu bliver den meget stor. Prøv at se over på skærmen, når jeg rykker på den. Men hvis man nu har svært ved at læse det, det der det er vist lidt for småt, så kan man jo bare sætte det op i den her størrelse, og så kan man så trykker man play igen. Og så kører teksten derudad. Jeg synes, det her det er fantastisk. Nå guys, nu skal I se her. Jeg fik jo softwaret til at virke. Jeg havde min Stream Deck liggende inde på kontoret her, som jeg ikke lige brugte. Så den har jeg prøvet at koble til. Og så er det jo meget nemt. Man kan hente noget software inde på Elgatos hjemmeside, som de her ting de hænger sammen. Og nu vil jeg lige vise jer, hvad det er, at det kan. Og jeg tager lige min telefon her. Jeg har hentet mit Stream Deck software, og herover der bag I kan I se, at der er min kamera hub, det er det, der styrer teksten. Så har jeg hentet det, der hedder kamera hub. Kamera hub, det er det, der styrer, Stream Deck, sådan vi kan en masse ting via kamera hub selvfølgelig. Og I kan se, at jeg har leget lidt med det. Jeg har fået sat nogle plusser og nogle minuser på, man kan justere, hvor hurtigt den kører. Og så her kan man se start og stop. Og så er der sådan et øje her. Det vil jeg lige prøve at vise. Det er faktisk super smart. Kan vi starte forfra måske? Ready to connect herom. Så kan I se, så starter den der. Når den her så kører, så siger jeg, hov, den der den kører for stærkt. Så går jeg herned, så trykker jeg på minus et par gange. Den tæller en ned, og så kan I se, at nu kører den langsomt. Så hvis det er, at jeg står her og læser op, og det går for stærkt, eller det går for langsomt, så kan jeg stå her med hånden og skrue op og ned. Det er også det, man kan med en fodpedal, hvis man køber den. Synes jeg bare ekstremt dyr. Så har den pausefunktion, så jeg kan trykke pause. Så stopper den, og det vil sige, at hvis jeg ikke kan nå at følge med, eller lige skal have en pause og noget at drikke, så kan jeg gøre det. Jeg kan selvfølgelig starte den igen. Og så har den det der lille sigtekorn, og nu skal I se, hvad der sker. Jeg ved ikke, om I kan se det her med mobiltelefonen. Der kommer et lille sigtekorn frem der. Kan I se det, når jeg trykker midt i teksten? Et lille blåt et. Og det er faktisk der, jeg skal fokusere, når jeg skal kigge direkte ind i kameraet. Og det er rart, fordi man kan ikke se kameraet, fordi der er mørkt inde bag. Så derfor så hjælper det altså lidt, at der er det her sigtekorn. Så det er faktisk det er rigtig smart fundet på. Og hvis vi går ned i softwaren, så kan vi også trykke skærm. Så kan I se her, der er et flot billede af mig og min søn. Og det er jo mit baggrundsskærm, så jeg kan bare åbne en browser, hvis der er noget, jeg gerne vil se. Nu kan jeg sådan set godt fjerne det der sigtekorn igen. Det behøver ikke at være der. Jo, det gør det faktisk. Det er faktisk også en fordel her, for vi kan se, når I ser ind i den i prompteren, så er det jo bare en helt hvid side, man ser. Så jeg kan ikke se kameraet, så det hjælper faktisk den der lille firkant, der er der. Det synes jeg faktisk er smart. Nå, så kan jeg bruge den som ekstra skærm, og ellers så er der noget chatfunktion, det er en beta. Der tror jeg altså først lige, man skal koble den til noget, før der kommer noget op, altså til YouTube eller sådan nogle ting. Det tænker jeg, når der står beta, så er der nok ikke noget, der virker endnu. Sådan guys, det var altså lige en hurtig gennemgang af den her prompter. Jeg er mildest talt begejstret. Jeg glæder mig til, at jeg skal bruge den, både i det professionelle og til mine YouTube-videoer. Og som det altid er, så er det altså super vigtigt, at I lige smider en like på den her video, hvis I synes, det her det var spændende. Er ligesom at følge med i. Måske er det noget, I kan bruge til noget. Måske er det bare rart at få den her viden omkring et produkt, som I muligvis kan bruge, både i privaten eller måske på arbejdspladsen. Og så husk at subscribe til kanalen, så I får nogle updates, når der kommer mere sådan noget her, eller noget af mit bilcontent og båd og alle de andre ting, som jeg også laver. Jeg prøver at undgå at være sådan en kedelig kanal, der bare laver det samme hele tiden, så jeg håber, at det giver pote på et eller andet tidspunkt. Husk at subscribe, det er super vigtigt. Husk at skrive en kommentar, hvis der er noget, I gerne vil vide om det, eller hvis I synes, det er et håndsvagt produkt, så kan I også godt skrive det. Men I ved, at det hele det hjælper med algoritmen, sådan vi kan komme bredere ud og blive endnu større. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. Hvis det er, at I ikke så den video, hvor jeg købte det her lille PTZ-kamera, jeg kan styre med en fjernbetjening,
Det kan desværre ikke lige sidde på den her, men altså, det er et super lækkert kamera, webkamera. Det har batteri, det har HDMI ud, det har NDI ud, også hvis det skal være. Det har AI, der kan følge dig, når du går rundt. Det er et super sejt webkamera, som I måske ikke kan leve uden, hvis I lige så nørdet som mig, gadgets nørdet. Så skal I altså lige smutte ind og se den her video, og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. Det var helt fantastisk. Jeg synes, det her, det er sejt. Det håber jeg altså også, I synes. På gensyn! Yeah.